Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål fra en, der kalder sig Matsuzuki, og han spørger: vil du helst drukne i Faxe Kondi, eller vil du helst æde dig ihjel i peanuts? Jeg tror helst, at jeg vil æde mig selv ihjel i peanuts, men så igen, så bliver min halsrør meget tørt. Jeg vil gerne undvære det. Så vil jeg hellere slå mig selv ihjel. Men hej!